Programmet præsenteres af HC Container. TCR Danmark præsenteres i samarbejde med Roskilde Sten og Grus. Lige om et øjeblik, så bliver de altså sendt afsted. Kasper H. Jensen ud til højre. Mike Halder. Anden række. Ebdrup. Rytter. Topduellen. U25-duellen får vi her. Folde ud. Umiddelbart kom de begge afsted. Halder er han kommet lidt bedre fra start. En som side ind til første sving, der ligner Mike Halder en lille bitte smule foran, men side om side. Og Kasper H. Jensen havde altså fordelen ved, at de skulle dreje til venstre og få afvist i første omgang. Nu ser du den her, men det er 4 biler, der er samlet fuldstændig nu. Med 3 bag Silas Rytter. Og René Junker Poulsen, altså 2 i det her. Og så Markusen og Gustav Birk. Her har vi Kasper Jensen, der vinder første heat sikkert foran Mike Halder. Og her kommer Malte Ebdrup så ind på en sikker tredjeplads. Silas Rytter og René Junker Poulsen. Hele vejen har de næsten ligget sådan her. Og Rytter får altså fjerdepladsen foran René Junker. Og så Michael Markusen og Gustav Birk. Ja, altså på den officielle liste, der står han altså stadig som træer, men det er ikke ham, der er som træer. Der var altså en tysk-start, lignede lidt for Malte Ebdrup. Han kom meget hurtigt fra start, lignede det. Enten så var det 20-start, eller så fik han bare en god start, altså helt op på førstepladsen, ind i første sving. Den bliver spændende at se Malte Ebdrup altså på førstepladsen. Han var afsted. Og han kører stærkt. Han trækker allerede fra. Han vil gerne afsted. Men Gustav Birk, han er jo faldet noget tilbage. Ja, også Jakob Wunderov, han er også faldet lidt tilbage. Jeg synes, hans bil så lidt urolig ud af det sidste sving, og måske har haft lidt kontakt med væggen. Han skred altså noget. Ja, vi kan se, at han falder ned, kører i bil nummer 50, Wunderov. Han falder ned som 5'er, 6'er, tror jeg, han bliver nu. Mike Halder, han er altså kommet forbi Kasper H. Jensen og hele det her lille felt af kører, så der er sket lidt frem og tilbage. Kontakt her! Gustav Birk på Silas Rytter. Og det tillader altså Kasper Jensen at komme op forbi Silas Rytter også. Men altså, hvis det var en strafbane, der kostede ham førstepladsen, og der måske er en mere. Ja, der er en til der. Ja, han kører ind og tager den der. Og det betyder så, at han er idømt en straf, fordi vi kan jo se, at han kommer ud her. Og hvor meget har det kostet ham? Han kommer ud. Her er afstanden fra Halder, der kører over som første mand. Her kommer Kasper H. Jensen. En visuel afstand, som udmåles i sekunder til 6,3. Rytter, Ebdrup. Spændende hernede på, ja, også det her faktisk med Lindberg og Gustav Birk. Der har vi heller ikke set det sidste endnu. Gustav Birk vil gøre alt for at komme forbi her, tror jeg. De havde altså en duel ved begge straffet nede på Padborg for 2 uger siden. Nu prøver han igen. Det er en god duel. De havde nok håbet, at det var som 1 og 2, de skulle ligge og duellere, men vi får den altså stadig, selvom det er som 5-6. Han gør det godt, og det her er Birk udenom. Der er altså langt rundt i første og anden sving der, hvis man skal ud af banen. Der skal man virkelig mene det. Jeg tror nu, Birk han mener det. Det ligner det. Han vil gerne forbi. Kontakt her! Og så kommer han forbi. Spørgsmålet er, om det giver en straf mere. Det tror jeg simpelthen ikke på. Der var ikke mere plads til. Man havde 2 hjul i græsset allerede, så... Og her kommer der et puff fra Lindberg. På Birk. Men de ligger altså tæt, de to her. Jeg tror gerne, Michael Markusen er med forbi Philip Lindberg. Det ligner altså, han bliver holdt noget tilbage lige nu. Tiden er gået. Og dermed den sidste omgang.
René Junker Poulsen er også med nu. Ja, nu kommer han også. Og hvor skal de næsten kigge hen? Der kommer nogen på alle sider. Terneflag her til Holder. Kasper H. Jensen kommer hernede. René Junker Poulsen kommer altså via Jakob Mathisen her i baggrunden. Her kommer Gustav Birk. Og det betyder, at vi har duellen hernede. Kan de gøre noget her i det aller sidste? Lindberg forrest. Han holder den foran Markusen, Junker Poulsen og så Mathiasen. Hold da op. Der kom varme på her til sidst. Ja, der fik vi jo alt det, vi ikke fik i Heat 1, sådan set. Fordi alt den dramatik, der bliver lagt op til i sådan et Heat 2, det fik vi forløst. Puha, det kan næsten kun give drama, når de starter med et øjeblik. Holder fører altså serien nu. Kasper H. laver starten her. Rigtig god start fra Kasper H. Ser det umiddelbart ud til, eller hvad? Ja, det gør han. Og Malte Ebdrup er også med. Og han har inderbanen her mod Holder. Ebdrup er kørt med. Holder har ikke givet op endnu. Ja, der bliver altså kørt touringcar her. Det er en god duel, det her. Holder kommer med. Sivers Rytter er der med nu også. Oj. Fantastisk race. Nu skal vi se, om det har samme effekt med Kasper Jensen, der bliver nødt til at køre defensivt nu, som det havde på Philip Lindberg, med at hele feltet altså bliver trukket sammen igen. Og det ligner altså ikke til, at de sådan lige slipper med alt det, som de gjorde i det første heat, og Sivers Rytter også, for den sags skyld. De er ret tæt på, så de skal ikke kæmpe alt for meget, de to her, for at der er pres på. Hvis han skulle få dem. Holder forsøger her. Holder Kasper H. Jensen. Og kommer altså forbi. Kasper H. ude på græsset. Ebdrup går også forbi. Mike Holder og Malte Ebdrup foran Kasper H. Jensen. Den kommer der. Den kommer simpelthen der, så han har fået en straf. Holder ind. Wow! Og det giver altså Malte førstepladsen nu. Skal han altså bare afsted. Kasper H. Ja. Han holder. Og nu kommer Kasper H. Nej, det er Malte Ebdrup. Og så, jeg ved ikke, kan du også lotto-tallene, Dennis Lind? Jeg ved det ikke. Jeg skal prøve i hvert fald, fordi det her det er helt sensationelt med Malte Ebdrup. 17 år gammel fører til CR Danmark lige nu. Fantastisk. Tiden tikker altså også ned og arbejder jo for Malte Ebdrup mindre end 5 minutter tilbage. Det er et par tiendedele, han sådan kan spise. Det var en tiendedel, han var hurtigere sidste omgang, Mike Holder. Så, ja. Altså, hvis den bliver holdt sådan her, så har Malte altså sin første TCR-sejr i hus, og ikke den sidste. Det kan jeg godt garantere. Som kører ind her. Den er der. Der kommer terneflag. Han blinker med lyset. Han ved, den er hjemme. 17-årig Malte Ebdrup får sit store gennembrud. Vinder i TCR. Nej, hvor er det fantastisk, det her. Malte Ebdrup, han var nummer 12 i stillingen, før vi startede i dag. Han havde ikke nogen særlig god weekend. Nu har han røget op som 6'er. Så går vi videre til næste skridt i dagens præmieuddeling, og vi skal lige have de... TCR Danmark præsenteres i samarbejde med Roskilde, Sten og Grus. Programmet præsenteres af HC Container.